Goddag og velkommen til rakodaklis.dk. Mit navn er Bent Jørgensen. Jeg prøver at fortælle lidt og vise lidt af de dyr, jeg har gående i min terrarie i øjeblikket. Og prøve at starte med chihuahuaerne. Det her det er en par IOP'er, jeg har gående i det her terrarie. Og det her det er hunden. IOP'erne er jo lidt større end dem, der kommer fra mainland. Og det er mine absolut også, de er noget større end min mainlandsdyr. Det her det er som sagt hunden, og han ligger herinde bagved. Og han ser ikke bare ondskabsfuld ud, han er rigtig ondskabsfuld ham her, og bider, hvis han overhovedet kan komme afsted med det. Men en meget stor han, og med nogle flot grønne og røde farver. Nu kan man ikke få godt se det her, men en rigtig flot han. Og det her, det er faktisk nogle af de unger, jeg fik med, da jeg købte dem. Det er unger fra 2011, og jeg har 4 unger, og det her det er de 2 største, jeg viser her. Som man kan se, så er de blevet meget mørke her på det sidste, og begyndt at få lidt røde farver, og mønstrene begynder rigtig at træde frem nu. Det er nogle meget flotte dyr, synes jeg. Og jeg håber, der er flere, der vil falde for de her chihuahua, for det er virkelig nogle flotte og spændende dyr at holde. Det her det er så en chihuahua mainland, altså hvor de andre 2, jeg viste de 2 voksne, og de 2 unger kom fra Island of Pains, så kommer den her fra det man kalder mainland. Nu er det lidt svært lige at fange den her, og se om vi kan få den i fokus igen. Men en overskudshan jeg har, og her en anden han, mere lys i det, men også en mainland han. De har nogle tykke haler og nogle kort snuder i forhold til nogle af de andre rakodaklisarter. Og så har de sådan løs hud, men nogle meget flotte dyr, synes jeg. Så har jeg nogle ciliatusser her. Det her det er også en unge, jeg har fået med hjem nede fra Tyskland, og jeg har også forældrene til den her unge, og dem vil jeg prøve at vise lidt senere. Det er det, man kalder en tricolor, som er ved at udvikle sig til noget, jeg tror bliver meget spændende faktisk, den her. Hvis han bliver ligesom mødrene er, eller jeg har 3 hunde, og jeg ved ikke, hvorfor en der er mor til ham her, men hvis han bliver ligesom en af de her 3 mødre, så bliver han meget interessant. Her er hans søster, og hun er noget større, end han er. Hun vejer faktisk 40 gram, og er faktisk klar til avl. Hun skulle være fra 2010 af, og jeg har en søster til hende her også, og hun er ikke helt så stor, hun vejer omkring 30 gram. Hende her, hun vejer faktisk 40 gram, og man kan se, hun er måske lige lidt overvægtig, men kunne praktisk bruges i avlen nu, men jeg trækker hende lige et par måneder endnu. Og det her, det er så faren til dem, også til den tricolor, jeg viste før. Han er noget helt specielt gul farve, sådan noget, synes jeg, halv neon gul-grøn. Jeg har sgu aldrig set noget lignende som ham her. Noget tigerstriber i ham, og noget flame. Jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde ham, men en helt speciel gul farve, synes jeg. Meget, meget flot. Meget stor han, og stor hoved, og fine takker. Noget, som jeg gerne vil se i hvert fald. Her er en mere almindelig gul tigerhund, en af mine gamle, hvis man kan sige det, en 2009'er. Og her er en søster til hende. De her 2 har planer om at skal pares med ham, den gule han vi så før. Han er faktisk blevet sat ind til dem, så jeg tror næsten de er parret, de her. Og den her har lidt tigerstribe også, som man kan se, men en anden gul farve, ikke så intens som ham han vi så før. Så en gul unge her af egenavl fra 2011. Også en tiger med nogle enkelte dalmatinerpletter og lidt. Jeg tror der kommer flere pletter jo nu når den bliver ældre, men en jeg har valgt at beholde for at se hvordan den udvikler sig. Og her er en der går i et terrarie med hende i øjeblikket, eller i den. Jeg ved faktisk ikke om det er en hund endnu, men det håber jeg at det bliver. Stor kontrast og nogle spændende tigerstriber også. Og den ser faktisk næsten altid sådan her ud, den her, i farver og det. Så jeg håber også, det bliver en hund, jeg kan bruge fremover. Så det her, det er en flame, og det er noget, jeg vil arbejde lidt med fremadrettet, den her type her.
Det er ikke så meget det er en flame, men det er mere de der intense flammefarver, den har oppe på ryggen og ned ad benene. Dem vil jeg gerne prøve at se, om man kan fremavle til noget mere spændende. Og jeg har faktisk lavet en del af de her unger sidste år, som jeg har beholdt. Og her er en anden en af dem, som også har de her meget intense røde, flammeagtige farver, synes jeg. Og jeg håber, at jeg kan få en gruppe ud af det og lave noget spændende fremover. Jeg vil gerne have noget med noget mere mønster på end det, men bibeholde den der varme røde glødfarve. Her er en tredje, og her kan man rigtig se, at den har, det her det er nok noget, man kan betegne som en harlekin i hvert fald. Den har betydeligt mere mønstre op ad siderne, og man kan stadigvæk se den her varme røde farve. Jeg kunne godt tænke mig noget mere hvid i den her, som vi kommer til at se på den næste, som har det, jeg efterstræber. Altså, hvor man kan sige, at det går fra næsten helt hvid og så over i den røde intens farve. Rygstriben på den her, og op i nakken og hovedet. Sådan noget her kunne jeg godt tænke mig at prøve at lave noget mere af. Jeg synes, den er helt vanvittigt flot, den her på ryggen, ned ad ryggen. Hvor man kunne sige, at den kunne måske godt have noget mere mønster op ad siderne, og, ligesom den vi så før. Men kunne man lave noget, en harlekin med de her rygstriber, det ville være meget spændende. Her er en pinstripe hande, som jeg bruger i avlen i år også. Og en pinstripe hund med rigtig god størrelse hende her. Og stort hoved. Det er absolut noget, jeg tror, der er blevet lagt mere vægt på fremover. Det er i hvert fald noget af det, jeg selv vil arbejde hen imod. At få mere vægt og størrelse på nogle af dyrene. Nogle af dem kan godt være lidt kleine. Det her, det er så en af de 3 hunder, jeg købte ned fra Tyskland af, som blev parret med ham, den gule han, og gav den tricolor han, jeg viste i starten. Det her, det er simpelthen noget af det flotteste, synes jeg. Prøv at se den her gul-grønne farve. Stor hoved, flot takker, og den hvide op ad siden her. Jeg synes, det er meget flot hund, den der. Og her er en anden hund i samme stil. Også en af de 3 hunder, jeg fik ned fra Tyskland af. Jeg var faktisk lige ved ikke at købe de her, fordi at, jeg havde set nogle billeder af dem, og de så da meget pæne ud, men ikke noget specielt. Men det har jeg godt nok aldrig fortrudt, at jeg købte de her 3 hunder. De er meget, meget flotte, synes jeg. Hun er, som sagt, kan man se her, de er noget tykke, og det er simpelthen fordi, de er allerede parret nu, og jeg tror, de lægger æg inden for kort tid. Her er den sidste af den trio af hunder der. Den her så tabt halen. Men man kan se de her tricolor, det kalder man, når de har det hvide-gule, grønne eller hvide-gule farve sammen med en anden farve. Den her er ikke fejret op, men den bliver ligesom de andre to, når den fyrer op. Så er den unge her, som jeg har vist før, det er en af mine egne avl. Og man kan sige, at det her det er en flame eller harlekin, det er ikke sådan ligesom efter, hvordan man kigger på det, men det der er specielt ved den her er selvfølgelig de store dalmatinerpletter. Her er en anden hund, jeg har fået, en ung hund. Som man kan se, så er det her en gul Phantom Pinstripe. Og noget specielt, grumset i farven, men meget flot. Her er en ung pinstripe han. Det der gør ham her meget flot, synes jeg, det er den varme glød i den gule farve. Det kan jeg godt lide. Han er ikke rigtig fyret op i det mørke her, men absolut en spændende han, som jeg tror godt kunne blive rigtig flot, når han blev stor. Jeg har købt en del pinstripe nede på ham her i efteråret, og som jeg skal bruge fremover, så det er så en af dem. Jeg vidste ikke, det var en han, men det var det så. Her er en anden en, og det her, det er også en kanon flot pinstripe. Det gør ikke så meget for mig, om de er 100% pinstripe, altså at rygstriberne går helt igennem, som man kan se, så gør de ikke på den her. Det her, det er måske, hvad man kan betegne som en 95 eller måske mindre, men det er sådan set lige meget for mig. Det der er vigtigt for mig her, det er en god kontrast, og så nogle varme farver, og nogle hvide striber hen ad siden kan jeg også godt lide. Her er en anden en med de samme ting. Ham her, han er så endnu mindre. Det
måske en 90'er, eller måske mindre end 90% pinstripe det her. Men det, jeg også godt kan lide den her, det er som sagt også de varme farver. Nogle pinstripe er sådan mere farveløse i det, og så foretrækker jeg sådan en her. Her er en anden pinstripe, han er noget mere grumset i hans pinstripe linjer. Eller nu siger jeg han, men jeg ved faktisk ikke om det er han eller hun og det her. Jeg håber da selvfølgelig, at mange af dem bliver hunder som overhovedet muligt. Ham her synes jeg ikke er så flot, eller den her synes jeg ikke er så flot som de to andre vi har set. Her er også en pinstripe. Meget flot hvid stribe hen ad siden. Og det har han på begge sider, den her. Så den håber jeg, eller glæder mig til at se, når den bliver større. Her er en af mine gamle hunder fra 2009. Det jeg godt kan lide ved dem her, det er størrelserne og de store hoveder og gode takker på hovedet. Det her det er en harlekin. Se, mønstrene går næsten helt op til ryglinjen, men er ikke sådan særlig markant. Den her får en sådan anden farve, når den fyrer op, men her har vi så en pinstripe han. Fantastisk flot glød i farverne, synes jeg. Han er ikke så stor, ham her. Og det kan man sige, det kan man godt mangle ved nogle af hanner, synes jeg, i pinstripe, at de mangler måske en lidt størrelse, nogle af dem i forhold til de mere almindelige varianter. Her er en pinstripe han også, som jeg købte sammen med en gruppe, og jeg har faktisk ikke tænkt mig at bruge ham her, men man kan sige, at det er en anderledes gulgrøn farve, han har. Om man så kan lide den eller ej, det er så en anden ting. Jeg synes ikke, han er så flot som de andre, vi har set. Så er det her, det er en af mine børnehaver. Det er sådan, at jeg holder en del af mine unger i grupper. Og det her, det er så en gruppe med en 4-5 stykker i. Og dem har jeg nogen, tager jeg med. Det der er fordelen ved at holde dem i sådan nogle børnehaver her, som man kan kalde det, er, at det sparer meget i foder. Og jeg har synes også, at dyrene virker mere sunde, når de går i terrarier, end hvis de går for lang tid i bokse. Så jeg kan egentlig godt lide at holde dem i terrarier her. Det er også lettere at gå og kigge på dem og sådan noget. Her er en rigtig fin pinstripe. Den er ikke 100% den her, men den, som jeg også sagde før, så det der er interessant ved den her, det er at den har en stor kontrast i farverne og nogle varme farver. Det kan jeg godt lide. Der sidder vist en med heroppe, så lige prøve at se, om jeg kan få fat i. Og her kan man også se en pinstripe med god kontrast i farverne. Jeg tror lige, der sidder en mere hernede. Lige prøve at se, om jeg kan få hæven ud. Og en fin dyr også. Så sådan nogle små børnehaver her har jeg med en 4-5 dyr i den her størrelse, og så går jeg ned og har færre og færre dyr i dem, jo ældre og større dyrene bliver. Så har jeg noget her, lidt i modsætning til alle pinstripene, så er det her det, man kalder en ekstrem harlekin. Og det er selvfølgelig mønsterne, der gør det, at han er... det er ikke bare sådan en mellemting mellem en flame og en harlekin. Han har virkelig mønster over hele kroppen. Nu sprang han lige over på væggen her. Skal jeg lige prøve lige at sætte ham over på låget her, så kan man bedre se ham. Han er ikke fyret op her, fordi normalt så er han meget mørkere i de mørke områder, og det giver en helt fantastisk kontrast. Det der er specielt ved ham her også, det er, at han har en rigtig god størrelse og en rigtig bred hoved. Man kan sige, at han kunne godt bruge nogle lidt større takker på hans krone og det der, men ellers så er det her altså en meget, synes jeg selv, en kanonflot ekstrem harlekin. Her er en pinstripe han, som jeg har gående. I modsætning til den der harlekin vi så før, så har ham her nogle meget flotte takker på hovedet. Og ham her, han går lige inde ved en gruppe af hunder, jeg har. En af mine ældre grupper, eller en af dem, en gruppe af hunder, jeg fik dengang jeg startede op i 2009, som jeg stadigvæk har selvfølgelig nogle af.
Jeg skifter nogle af dem ud, både for at få noget anderledes og noget nyt ind, og hvis jeg har flere, der ligner hinanden, jamen så sælger jeg dem måske og bruger noget andet i stedet for, eller får nogle andre dyr i stedet for. Det her, det er en flame, og her har jeg lige se, om jeg har fat i, der sidder en her oppe i toppen, man ikke rigtig kan se på billedet. Men en flame også, den her er meget mørk, den bliver lidt anderledes, når den fyrer rigtig op. Men jeg har ikke kun sådan nogle helt vildt specielle jævne. Jeg har der også nogle mere almindelige varianter. Jeg synes, det er sjovt at have noget forskelligt noget at gå og kigge på. Her er en anden flame. Også en rigtig god størrelse. Kan se den mere brun i farven, den her, men et rigtig godt og bredt hoved. Det, der betyder noget i størrelsen, det skal man selvfølgelig opvurdere. Alderen gør også meget. Altså, jo ældre de bliver, jo mere størrelse får de også på. De bliver ved med at vokse. Så er vi over i noget auriculatus her i stedet for, og det er en af mine avlshanner. Han går selv i øjeblikket, fordi at min gruppe fra sidste år, hunder, hvor han skal ind til senere, den er simpelthen ikke, den vil jeg give lidt mere hvile. Her er en ny hund, jeg har hentet, som man kan se, her er det en stribet, med noget rigtig gode røde farver imellem striberne. Hun ser rimelig tyk ud i øjeblikket, hende her, men min erfaring fra sidste år med auriculatusen er, at de må gerne have noget sul på kroppen, når vi starter, fordi de mister altså en del i løbet af avlsæsonen. Her er så ham handen, der går sammen med den gule hund. Det er en han, jeg har brugt sidste år, som jeg var meget tilfreds med de unger, jeg fik fra ham. Og også den anden han, vi så der, og derfor bruger jeg også dem i år. Her er en anden hund, jeg har fået i år. Også en stribet, og har nogle mere dæmpet røde farver, striber ned ad siden, eller i ryggen, men også en flot hund, synes jeg. Så har jeg en boksgåen her med nogle med en Sasinorum han. Jeg har nogle enkelte løshander, og når jeg skal have dem i opbevare dem i længere tid for sig selv, så har jeg dem i sådan en større bokse her, fordi det er bedre at have dem i små terrarier, som kan måske gå i en kort periode. Men en fin Sasinorum han her er en rigtig god størrelse, med nogle dejlige varme farver, synes jeg. Og det er flot ved en Sasinorum er jo også halemønstret her, som man kan se på den her. De har en tyk hale, og Sasinorum har på ingen måde den samme tendens til at smide halerne, som for eksempel Ciliatus har. Her er en unge, jeg lavede i 2011, har faktisk flere af dem her gående sammen. Jeg har en 6-8 Sasinorum eller unger gående for sidste år endnu. Så har jeg nogle Litianuser her, og det er noget nyt noget. Jeg fik ned på ham her første gang jeg var dernede her. Det her, det er en lille hund. Jeg købte en trio Litianus Henkeli. Der var mange, der spurgte mig, hvorfor jeg ikke har nogen Litianus, og det har jeg så altså fået nu. Det her ikke. Litianus er rigtig flot dyr og spændende dyr, men det er måske ikke lige det, der siger mig allermest. Nogle store geckoer med sådan nogle små haler her, det synes jeg da, det er meget sjovt. De her, de skulle være fra 2009. Og de varierer utrolig meget i farver, og det her, det er et godt eksempel på, hvor meget de kan variere i farver og mønstre. Nu så vi de andre to, der slet ikke var tændt op. Og den her, den er sådan, hvad man kan sige, halvvejs tændt op. Altså, den er tændt op i nogle områder, og i andre områder er den ikke. Og de giver den sådan nogle helt fantastisk flotte mønstre og farver her. Man kan se, de mørke områder er den tændt op i, og de lyse områder er den ikke rigtig tændt op i. Sådan her ser den altså ikke ud hele tiden, og andre gange kan den se helt anderledes ud. Min varierer meget, og så er Litianus jo vokal, altså de kan godt give lyde fra sig i modsætning til mange af de andre geckoer. Men absolut nogle flotte dyr her. Jamen tak fordi I kiggede med. Det var lidt omkring de dyr, og nogle af de dyr har jeg lige i øjeblikket.